Hej og velkommen til. Så blev det simpelthen fredag. Stille. Ah, ikke fredagsslik endnu. Nej. Det er fredag, og det betyder simpelthen, at min nye sang, Smuk Uden Filter, er ude over det hele. Spotify, iTunes, everything. Det er for crazy. Woo! Hvad siger du, Bella? Yeah. Og hvis du ikke har hørt den, så vil jeg blive så glad, hvis du vil hoppe ind og høre den. Giv den et lyt på Spotify. Giv den en masse plays. Bare kør den replay, så vi kan komme op på hitlisterne. Lige nu, når den her video kommer ud, så ved jeg ikke, hvor vi ligger på hitlisterne. Jeg håber, vi ligger højt, jeg ved det ikke. Men jeg vil i hvert fald blive sindssygt glad, hvis I vil hoppe ind på Spotify og bare høre den og bare kør den replay. Og hvis I ikke har hørt den, skal vi så lige høre lidt andet nu her. Sindssygt. Som I kunne høre det her, så er det jo en alt for awesome sang. Jeg har virkelig glædet mig til at vise jer den her sang her. Så hop nu ind og hør den. Der er link nede i beskrivelsen. I kan klikke heroppe i kortet. Eller der. Ind på Spotify. Hør den. Replay, replay. Så vil jeg altså bare blive glad. Men jeg har slet ikke sagt, hvad det er, vi skal i dag. Det er jo simpelthen den store release dag. Kæmpe party. Vi har sindssygt travlt i dag. Vi skal nå så meget. Er det rigtigt, hunden? Koko. Ja. Allerførste ting, vi skal i dag, er this motherfucker. Wee! Jeg skal simpelthen ud og tage et Instagram-billede på den der flamingo i dag. Jeg har nok lagt mærke til, at min tanken handler lidt om nogle flamingoer og bloggertøser og... Så jeg skal ud og tage et billede på den her flamingo i dag ved en pool. Min kammerat William, han kommer om lidt. Han har fundet en pool, hvor vi må få lov at være, hvor vi må tage et billede. Men husk nu, venner, hop nu ind og hør sangen. Ind og hør den. Smuk Uden Filter, flamingo. Flamingo float. Altså, jeg var i Sverige for at hente den her i går. Jeg lover for, at det har ikke været nemt. Altså, de der blogger girls, de må have det svært. Der er du, William! Du er smuk uden filter, for helvede, William. Godmorgen. Prøv at høre, så er vi klar. Dagen er startet. Sangen er ude. Det er for sindssygt. Jeg har hørt den hele vejen i bilen. Nej, det kunne ikke lade være. Har du det? Jamen, jeg har siddet og rocket med. Nej. Vinduerne nede på Strandvejen. Det er bare om at hoppe ind og hende. Spotify. Men der er en grund til, at du er her, William. Ja, det er der simpelthen. Vi skal få pustet en flamingo op. Lege med hundene. Da, da, da. Vi har ham der. Skal vi have gang i den her? Den skal vi have pustet op, William. Ja, men det skulle du have gjort, før jeg kom, men kunne du ikke lige have pustet den op? Det tænker jeg... Jeg puster den sgu ikke op. Det gør du. Hjælper lige. Du puster. Du hjælper lige. Ja, det kan vi godt sige. Kæft for den flot. Kom ud, mand. Den er mega flot. Den er fandme lyserød. Sådan. Det er jo fordi, at min sang går ud til alle blogger girls. Eller den går faktisk ud til Camilla Kanon, jeg har skrevet den her sang om. Så puster du bare. Ja, tak. Jeg tror, det tager lang tid. Jeg ved det ikke. Sker ikke meget. Vi laver lige en timelapse på William. Ja, der sker noget. Det er pis fedt, det der, William. Ha! Jeg går lige ned og henter noget at drikke. Ja, det gør du bare. Kan du puste? Giv dit bedste. Det er fandme godt, det der. Og det er det, der er det gode ved William, det er, at han er der altid, når man skal have brug for det. Ej, nu kan jeg altså ikke mere. Nu gør du også lidt her. Skal jeg? Ja, du tager den. Ja, det må jeg fandme. Skal. Det er din flamingo. Går jeg altså lige herover, William. Pust i fred. Du må ikke se på mig, når jeg puster. Hvad laver du? Jeg ser på dig, når du puster. William, det her kommer til at tage 2 timer. Ja, det gør det nemlig. Prøv, vi gør det her for jer, så husk at hoppe ind og høre min sang. Hør den! Åh, William! Den er der. Kæft. It's alive! Hvor er den flot. Ved du, hvad jeg skal? Ved du ikke. Jeg skal have badebukser på. Ja, det skal du faktisk. Fede shorts ellers. Mit tøj ja. Er jo sommer for helvede. Ja, det er Danmark. På at kigge på Danmark, William. Det er dansk sommer, det. Det er dansk sommer. Hvordan fanden vi kan få plads til den her? Skal der være plads til den? Ej, så meget, William. Vi har det virkelig som om, vi skal på solferie. Men det skal vi slet ikke på at kigge på vejret. Det er så sommer. Så skal vi på solferie, hva', William? Ja, næsten. Så kører vi. Hold på hatter, flamingoer. Så er vi klar på, og som I kan se, så er flamingoen den her hovedet ud af vinduet. Kæft, mand, altså alle skal se det. Ja, alle skal høre sangen. Nå, William. Ja. Hvad så? Ja, hvad så? Altså, kæft, jeg er klar. Hvad har du fundet? Altså, er det... Fundet? Hvad har jeg fundet? Ja. Jeg skal ikke finde noget. Hvad altså, vi har fundet flamingoen, men poolen. Skal der have en pool? Hold nu, William, nu holder du kæft. Du skulle skaffe poolen, mand. Ja, nej, det har vi altså ikke aftalt noget om. Jeg skal have et, hvor William... Prøv at det fucker alt. Jamen hey, vi skulle være... Nej, vi... Det var der ingen aftale om. Vi er nødt til at skaffe en pool med en flamingo. Der skulle da ikke nogen blogger girls, der sidder på en flamingo eller sted. Vi skal have en pool jo. Det var dig, der skulle skaffe det. Vi kører ned til vandet, så hopper du i der. Vejret er ovenikøbet godt. Nej. Der er ikke nogen af de der, der har blogger. De gør det i en pool. Nu gør vi det i vandet. Ja, okay. William har ikke fået skaffet pool. Jamen, det var ingen aftale. Det var det jo. Du kan høre, jeg har sagt i vloggen, at du skulle skaffe pool. Nu bliver det havet. Vi kunne være så ægte. Du kan ikke binde. Vi kunne få 1 million likes. Og William, bror, vi får 1 million likes. Ja, det gør vi med Insta. Smuk ud, filter. Så er vi der altså, Albert. Der er vand. Vi har flamingo. Det er bare at hoppe i.
Der har vi Flamingo. Smuk ud, filter ind og hør den. Hør din nabo. Vi skal have ham derud. Du tager ham, William. Har vi ham altså. Folk er ready. Jeg er vlogger girl. Wee! De tror bare, vi er åndssvage, men det er jo fordi, min sang er kommet ud. Ja, ja. Måske ved de det. Så er det Flamingo. Altså, William. Ja. Den skal sgu da have et navn. Vi er nødt til at finde et navn til. Hvad kan den hedde? Har du en idé? Mingo Bob. Bob? Mingo Bob, den er jeg med på. Ah, vi, så laver vi en fucking Instagram til. Det er klart. Det gør vi. Prøv at, lige så snart I ser den video, så har Mingo Bob simpelthen sin egen Instagram. Hop ind og følg den lige her. Mingo Bob på Instagram. Siger du, William? Ved du hvorfor, at det ikke er så varmt lige nu? Hvorfor? Vi har simpelthen skruet ned for solen. Den er mellem 12 og 5. Jamen, så giver det mening. Det giver mening lige pludselig. Det er pis fedt. Så er der Flamingo. Ah, så er vi der. Ja, så er vi altså på stranden. Det er dansk sommer. Folk elsker det. Og I kan se, hvor mange der er herude, der hører min sang. Hænderne op. Så er det bare at hoppe i, du. Ej. William! Albert! Er vi ready? Ja, det er vi. Ja, nu er vi simpelthen ready. Hop i! Det er fucking koldt! Nej! 12 grader eller sådan noget. William! Du skal bare i. Alt for Instagram, ikke? Bro, seriøst, det er fucking koldt. Ja, men du synger det selv. Vi kunne tage et billede til Instagram. Ja, det er en tøsdreng, ikke? William, du flyder væk! Det er fucking koldt! Du flyder til Sverige! Nej! Fuck det her, det er ikke Instagram. Har du mobil, William? Ja, jeg tager det nu. 3, 2, 1. William! Nej, Albert, for helvede! Albert! Gider jeg overhovedet ikke det der? Nej, må jeg se billedet? Nej. Er det ikke sommerligt nok? Det er derfor ikke nogen likes, jo. Jamen, hvad kan vi så? Altså, vi kan jo køre til en anden strand, hvis det skal være det. Seriøst, jeg troede, der var alle mulige pool og sidder med drinks og sang af ude. Det her fucking røv. For helvede, Albert. Det var det, der skulle give likes. Der er masser af stranden. Jamen, William, det der giver ikke noget. Det skulle da godt. Likes, det holder ikke, nej, det kan holde ikke. Hvad gør vi så? Det ved jeg sgu da ikke, mand. Det er dig, der skal sørge for det, mand. Jeg sørger for Flamingoen, mand. Ja, hvad skal jeg sige? Bare en af den fucking pool. Jeg kan godt planke et sted, men altså. Du ved, altså for real. Jeg har aldrig set noget, der var grimmere. Jeg kan godt se, det var ikke i orden. Jeg har måske en kontakt. Kigger lige. Jeg lover ikke noget. Ringer lige rundt. Der er nogen, der skylder nogle tjenester eller noget. Yes! William er i gang med at skaffe pool. Måske lykkes det, måske gør det ikke. Ja, Nico. Ja, det er William. Jeg skal bruge en pool. Og det skal være nu. Kan du skaffe mig den, eller kan du ikke skaffe mig den? William er i gang med. Jeg skal bare bruge et svar. Det er fucking fedt. Det er poolen. William kommer altid. Han har ikke så meget styr på det, og så har han det. 20 minutter. Han pool party! Ja, der er pool party. Nå, yes! Ja, det er ikke til. Jeg skal også bruge den på søndag. Det er ikke det. Det er nu. Nej, der er stadig pool party. Det er ikke noget. Det er bare noget andet nu. Det er noget med en, der hedder Albert. Skyder den. Vi ses. Hej. Kunne han? Hvad siger han? Så er der pool. Så er der pool, William! Der er fandme pool. Hold kæft, så er der pool. Hvad er det der? Pool party. Søndag? Nå, det er ikke noget. Der er ikke noget på søndag. Så er der Flamingo Bob. Let's go. Ja, vi finder altid en løsning. Så er der pool. Elsker Danmark. Kæft for det godt. Blogger girls. Skriv lige derude, hvis I er en blogger girl. William. Jeg har fundet en blogger girl. Hun er simpelthen ude for at tage billeder med sin egen flamingo. Hej blogger girl. Yes, så ruller vi. Mingo Bob er der. Husk ind og følg på Instagram. Følg Mingo Bob på Instagram. Vi skal altså også lige få lavet en profil der. Vi elsker Mingo Bob. Hej Mingo Bob. Jeg spørger lige om Mingo Bob er okay derude. Gør det. Er du okay Mingo Bob? Han har det fint. Så er det her du. Så er det her. Så er vi der. Let's go. Det er hernede, det foregår. Okay. Skal du bare sætte dig her? Pisse fedt. Ah, for satan, mand. Hvad sker der? Ah. Jeg har trådt på brændenælting. Yes. Ja, det er her. Du hopper bare i. Hold nu kæft. Skal vi smide Mingo Bob i? Hold nu kæft, William. Hvad siger du? Kan du ikke lide det? Nej. William, nu holder du fucking kæft. Albert, hey, det er sgu da lækkert. Det er da perfekt. Så en lille svømmetur, ikke? Kom, i med dig. Jeg hopper ikke derned for real, William. Albert, jeg laver sgu da sjov. Du skal ikke derned. Okay. Kom, jeg har en rigtig pool. Er det slet ikke her? Det var for sjov. Det er ikke her. Hvorfor fuck er vi så her, mand? Ja, vi skal bare lige hente noget. Kom, vi skal videre. William, prøv, jeg gider ikke noget pis. Er der en pool, eller er der ikke noget? Måske. Ej, William. Er der en pool? Ja, selvfølgelig er der en pool. Det var for sjov. Folk, de tror, Albert, I får ikke nogen pool, eller der sker ikke noget. Jo, vi gør. Mingo Bob er ude. Vi kører. Kom, Albert. Ja, kom. Og husk lige at klappe ham, inden du går ind. Det kan jeg godt lige klappe ham. Han elsker det. Hvad? Bare lige klap på hovedet, ikke? Ja. Nu finder vi poolen. Og det er altså pool. Rigtigt. Jeg vil godt lige understrege, at du skal lige holde dig lidt i skindet. Så. Tak fordi vi kunne låne din pool her. På kort varsel. Hej. Hej, Nikolaj. Albert, tak for det. Ja. Det er så poolen. William, så havde du en pool, mand. Nico kunne skaffe. Så er der kræfter med pool party. Jeg glæder mig til på søndag. Det bliver... Nå, ja. Det skal du ikke... Albert er ikke inviteret. Det er noget, vi DJ Topløs Bartender, er det skaffet? Ja. Hvad er det? Det er ikke noget. Det er ikke noget. Det er nu, der er poolparty, jo. Det er ikke. Så vi skal jo tage et Instagram-billede, Nico. Ja, yes. Det er simpelthen det, der skal ske. Okay. Så det er Mingo Bob. Er vi ready, William? Ja, vi er klar. Han ligger der. Og nej! Yes. Nej! Hvad har du fået øje på? Du har flamingo-sanger! Selvfølgelig. Nej! Jo, ved du hvad? Du skal sgu da også have nogen. 20 par liggende herovre. Bum! Ham her. Han er for insane! Så I kan bare gøre det klar, ikke? Ja, vi gør det klar! William, det der, det er pissefedt. Han er skidegod. Han er for sindssygt. Og det er det, jeg siger. Jeg får sokker. Det er pool. Han giver og giver. Så du skal også lige være taknemmelig. Det er ikke dig, der er stjernen her. Og det er ham, der er stjernen. Ja. Beklager. Sådan det er sgu da mig, der er stjernen. Beklager. Kæft, hvor er det godt, det der. Jamen, læg dig ned og slap af, ikke? Lad os, som om du er hjemme. Kæft, altså. Ham der Nico, han har styr på det. Og så er der bare kæmpe have. Altså,
For jeg elsker det. Nå, Nico! Ja? Du har sgu da ikke hørt sangen! Skal vi høre den? Skal vi høre den? Prøv at ind og høre den mange gange, så den kan få plays. Selvfølgelig. Det gør du. Yes. I elsker flamingoer, I elsker bloggertøser, men hvem er jeres yndlingsbloggertøs? Det er Albert, det må være Albert. Det er et godt svar. Hvad er det der? Jeg tror, det er en frø, du. Jeg skal ikke ned, hvis der er frøer i det vand der. Jamen, det skal jeg ikke. Det er Nico, det er seriøst. Nico fjerner den. Det er lille svømme. Bro, den er her. Hold kraft, dømme, tag dig sammen. Ej, den er der. Hey, den er der. Det skal bare ud i haven. Du gør det for Instagram. Så jeg håber ikke frøerne er der. Hvor er det koldt? Kæmpe stor en lige der. Hvad er det? Gud, jeg skal ikke drille. Er der en? Jeg skal ikke have en frø fucking i røven. Så er det Mingo Bob. Kæft, hvor er det dejligt. Jeg har det fucking nøgne over, der frøer. Kæft, Nico. Ja, hvad? Kan jeg få en drink? Selvfølgelig. Hvad skal du have? Bare strawberry daiquiri eller sådan noget. Så henter han. William, det er jo fucking på det her. Jamen, Nico har det hele. Men du skal også lige huske at... Og husk det, tøser, I kan bare komme til mit swimmingpool, låne flamingoen. Nico, tak for det. Det skal jo være løgn, om jeg ikke også lige skal i. Jeg vil aldrig udsætte dig for noget, som jeg ikke selv... Jeg springer fandme i. Jeg bliver jo lige nødt til at prøve Mingo Bob, fordi han har et eller andet med mig. Jeg har noget med ham. Hvad snakker du om? Det er ikke noget. Fordi jeg skal være klar til på søndag, hvor det går løs. Nå ja. Hvad? Ja, det er rigtigt. Gutter, hvad er det, der sker søndag for real? Har du inviteret? Hvor mange piger kommer indtil nu? Ja, altså nu snakker jeg om det. Gutter, bror, hvis I holder fest, må jeg så ikke komme med, mand? Nej, der er ikke noget. Det er fest, altså. Bare... Ej, jeg har ham! Det kunne han sgu ikke lide, ham Mingo Bob der. Jeg tror, hvad fanden laver han? Mingo Bob kæmper lidt imod, synes jeg. Der er kun én, der kan styre Mingo Bob, og det er mig. Ja, det er faktisk rigtigt. Kan du få en drink? Det er kun... Nå, hallo. Hvor fuck blev min drink af? Ja, den drak jeg sgu på vej ned. Jeg blev tørstig. Pis godt det der, William. Ja, det er pis godt. Men nu er jeg også ved at have fået nok, tror jeg, vi skal videre. Der er jo noget med, at vi skal jo høre, om nogen har set din sang og hørt den. Hvad snakker du om? Spørger du, hvad jeg snakker om? Hvad fuck snakker du om? Vi tager til København. Jeg hopper ud af Mingo Bob her, og så skrider vi. Ja, fedt mand. Tak for lån. Jeg står her uden tøj på. Ja, det er jo det. Jeg ved, du kan. Har vi set Albert? For jeg tror, vi skal til at videre. Albert, har vi dig herude? Albert? Hvad er det, der er nogen steder, han kan være herinde? Okay, der ligger du simpelthen. Det ser da lidt for behageligt ud. Nej, du må slet ikke være her. Det har du ikke fået lov til at nævne. Så er det ud. Ja. Så. Kæft, højtalerne er gode i den her video. Ja, de er hammer gode. Er du med deroppe, Flamingo Bob? Albert, nu skal vi jo ind og snakke med nogle folk og høre, om de kan lide sang. Er du ikke nok med, at vi kan lide den? Vi skal ind med Mingo Bob på strøget. Folk er klar. Altså, det er fredag, sang er ude. Så er der Mingo Bob. Han hænger sgu da godt der. Kan det ikke på hans Instagram? Må jeg tage et billede? Har du set Flamingo? Hvad? Den er nice. Har du hørt min nye sang? Den er ude nu jo. Nej, jeg har ikke hørt den endnu. Du skal ind og høre den. Så hører vi den lige hurtigt. Albert, må jeg låne din flamingo? Han er totalt blogger. Gør ham her. Kan du prøve vores flamingo? Er du blogger-gået nu? Ja. Yeah. Nice. Ind og hør min nye sang. Hun kendte ikke sangen, sådan er det. Fuck, hvor er det fedt, vi bare går i København med kæmpe flamingo. Hvad har vi den? Det er flamingo. Flamingo, ja, det kan jeg se. Okay. Så er den her. Skal I prøve den? Ja, så vi skal lige måske. Nå, ja, okay. William. William Bob. Nej, de er ikke gad dem sgu ikke. Skal du prøve Mingo Bob? Nej, tak. Er du sikker? Ja, tak. Okay. Få ind med ham, William. Vi kommer altså lige med en gæst noget her. Hvorfor? Hvorfor siger du hvorfor? Min nye sang er her. Har du hørt min nye sang? Er den ude? Er det nu? Er den ude i dag? I dag? Jeg troede... Bob, det er sindssygt fedt. Den har også været nede i poolen og sådan noget. Jeg kan godt mærke, den er lidt våd. Jeg er kommet ud med en ny sang i dag. I dag? Har du været hørt den? Nej, hvad hedder den? Smukket filler, det er fint. Jeg har hørt. Vi ses. Nå. William, vi bliver taget vildt. For meget flamingo på et sted. William, jeg har simpelthen tænkt os at lave en challenge nu, og tage flamingoen med i bussen. Fordi vi skal til et hemmeligt møde nu. Ja, det er rigtigt. Jeg tror næsten, vi beder problemer med at tage den med, men lad os prøve det. Er det ikke dig? Var I ikke på P4'en? P4 alle steder? Nå, om vi er på P4? Ja. Jo, det er også på P4. Du kan gå ind og høre vores sang. Sangen bliver spillet. Ja, ja. Okay, det går jeg ind og hører sangen. Ja, gør det. Det er det, William. Folk ved, det er sangen. Hun havde hørt sangen inde på P4. Ja, åbenbart. Folk, de spiller den. Alle spiller den. Kikset det her. Så er vi i bussen. Har I hørt min nye sang? Du har hørt min nye sang? Fed energi herinde. Fed energi. Og hvorfor gør den, det, Albert? Den handler om flamingoer. Ej, men hvorfor hedder den det? Det er fordi, at I er mega pæne. Nåååå. Ja. Alright. It's fit. Hej. Det er piss fit. It's because I make a song about it. It's out right now, my song. Okay. Hear it on Spotify. Smukket filler. Kæmpe flamingo. Bye bye. Hun kunne lide sangen. Fed energi på Nørrebro. Så vi til møde, William. Der er gang i den. Ja, det er. Og hvad sker der med Flamingo Bob? Flamingo Bob har fået en drink.
Vi er her, der er godt i gang. Og I skal ind og høre min sang. Er det rigtigt? Det er helt rigtigt. Har du hørt nu? Yes. Nej, jeg har ikke. Vi sidder og har hemmelige møder. Vi kan ikke sige for meget om det, men det bliver crazy. Det bliver crazy. Det tror jeg. Mega. Så er vi i gang. Hej, drenge. Skal I prøve flamingoen? Ja. Vi har kommet ud med en ny sang. Har I hørt den? Ja. Vi har set din kæreste Ulla. Okay. Hvor har I mødt Ulla henne? Vi skal købe en is. Jeg prøvede at lave hende, men jeg kunne ikke. Det er kun Albert. Det er kun Albert, der kan. Det er kun mig, der kan lave Ulla. Sådan er det. Albert, du synger jo i sangen, at vi skal tage et billede til Instagram. Så lad os tage et billede til Instabobs Instagram. Lad os gøre det, mand. Vi tager bare billeder til Instagram. Det ser hyggeligt ud. Det er jo fordi, vi er kendte. Ja, det ved jeg. Nå, okay. William. Det var pinligt. De vidste, at Flamingo Bob var kendt. Ah, det er Mingo Bob, de kunne kende. Ja, det var Mingo Bob, de kendte. Nej, selvfølgelig. Det var da ikke dig. Hvad fanden tror du? Flamingo. Flamingo. Yeah. Can I take a picture with you? Yeah, with the flamingo? På Instagram. Ja, det er genialt. Er klar? 3, 2, 1. Albert Dyrlund. Albert Dyrlund. Albert Dyrlund. Ja, ja, præcis. High five, high five. High five. From Chile. From Chile. Chile. Music. Ja, ja. Smuk uden filter. Vi har fundet den matchende pissfit. Ja, der har vi den altså. Albert, hvis du lægger mærke til, var det en mand, der kørte i den? Var det det? Ja. Nu pakker vi simpelthen sammen for i dag, og det betyder også, at vi skal lukke luften ud af Mingo Bob. Okay, det der sker, det er, at William dræber Mingo Bob. Ej, vi driller, prøv at høre. Han kan bare puste os op igen, så der kommer masser af Instagram-billeder, så ind og følger dem. Lad os lige sige det igen, hvis I ikke allerede har husket det. Send og hør min sang, Smukke Uden Filter. I dag der er mig og William gået på strøget, fundet ud af, at folk er smukke uden filter. Hvad sker der, William? Får det gjort ordentligt, det her? Vi slutter simpelthen for i dag. Det har været en alt for dejlig dag. Ja. Selvfølgelig, dagen slutter ikke nu. Jeg skal bare sidde hele aften, se hvad folk skal om sangen. Giv lige en kommentar, hvis I kan lide sangen. Håber, I kan lide den. William, kan lide den. William er pjattet med den. Folk synes, den er fed nok, men der er ikke så mange, der kender den. Så ind og hør den endnu mere. Gør det. Vi skal ramme hitlister. Vi ved jo faktisk ikke, om vi allerede ligger på hitlisten, når den er ude. Nej, det er det. Vi håber. Giv den her video et ordentligt stort like, og så ses vi bare i næste video. Husk ind og hør sang. Det vil gøre mig så glad. Mega glad. Over and out. Mingo op, siger tak. Ja. Vi ses. Hey. Albert, må jeg låne din flamingo? Tag et billede til Instagram. Du kunne lave en boomerang. Du kan bare gøre din ting. Ja, for baby, du er smuk.